Hej, jeg vil hurtigt vise dig, hvordan du gemmer dit Word-dokument som PDF-fil. Det du allerførst skal gøre, når du har skrevet en opgave, det er at gemme din opgave som et Word-dokument. Du skal gemme på dit skrivebord eller i en mappe, du kan finde igen. Det gør jeg. Jeg klikker på Filer. Gem som. Jeg vælger mit skrivebord i det her tilfælde. Jeg kan enten vælge at højreklikke og lave en ny mappe der hedder eksamener for eksempel. Eller jeg kan gemme mit dokument direkte her. Og jeg kalder den eksamenopgave 1. Nedenunder kan jeg se filtype, og jeg gemmer det som et Word-dokument, så jeg kan gå ind og rette det igen. Jeg klikker på gem. Nu har mit Word-dokument fået navnet eksamen opgave 1. Nu skal jeg gemme det som et PDF-filformat, så jeg kan aflevere det. Igen filer. Gem som. Jeg klikker på skrivebordet. Denne gang skal jeg jo gemme det som en pdf-fil. Jeg går hernede i filtype og klikker. Her har jeg mulighed for at gemme i mange forskellige filformater, blandt andet pdf. Klik på pdf og klik gem. Computeren tænker lidt over det og vil nu åbne en udgave af dit dokument som pdf-fil, så du kan tjekke, at det ser ok ud. Du har nu lært at gemme din word dokument som en pdf fil.